Det tog sin tid. Vi var grundige. Vi gennemgik et hvert æble og ville sikre os, at det var de bedste og mest perfekte, vi kom i vores kurv. Jeg skulle tage debatingen meget seriøst. Så snart vi kom hjem, blev æblerne det mest dyrebare, vi havde i vores hjem. Alle ville have et morgen, middag og aften. Og som bunken med æbler svandt ind, forsvandt min drøm om de perfekte tærter også ude i horisonten. Så jeg begyndte at rationere og lægge på lager. Jeg tog de bedste og gemte dem væk. Og når min lille søster ville spørge mig om æbler, så advarede jeg hende kun et. Det er rigeligt. I morgen, da min søster hun plagede mig om et æble, så lænede jeg mig frem mod hende og sagde, nej, min ven. Vi bliver nødt til at gemme resten og bruge dem på noget helt specielt. Men jeg stoppede i min sætning. Hvornår havde jeg besluttet, at min søsters skønne smil ikke var specielt nok? Bare nogle få dage forinden havde vi gået igennem en hel plantage, fyldt med æbler, langt flere end nogen af os kunne tælle, og nu var jeg havnet her og belært min familie om, at hvis noget var godt og smukt, så skulle det for alt i verden rationeres og tilbageholdes. Man skulle gøre sig fortjent til det. Men den knaphed fortæller en løgn. Når jeg har hørt Urban McManus tale om at mangle og om knaphed, så deler han samtidig en historie fra Bibelen om en kvinde, som mistede sin mand, og som gjorde sit bedste for at forsørge sine to sønner. Men som ressourcerne havde svundet ind over tid, havde hun nu kun en lille krukke med olie tilbage. En dag bankede det på døren. Hun skulle betale, hvad hun skyldte. Hvis ikke hun kunne betale tilbage, ville hendes sønner blive taget som slaver. Desperat gik hun til profeten Elisa, og han spurgte hende, hvad hun havde i sit hjem. Ingenting, svarede hun med det samme. Hun havde ingenting. Og så kom hun i tanke om krukken med olie. Elisa sagde, hun kunne bare gå hendes naboer og fremmede større, og indsamle enhver krukke, vase eller kande, hun kunne få. Og derefter begyndte at hælde fra den lille, dyrebare krukke. Hun gjorde som fortalt og indsamlede alle de beholdere, hun kunne opdrive. Og så blev fyldt en efter en. Kom hendes sønner med endnu en, og en mere. De fyldte langt flere beholdere op, end hun nogensinde ville få brug for. Og til sidst, så var der ikke flere at fylde op. Og lige der hældte hendes lille krukke sin sidste dråbe. Jeg har nogle gange holdt den mindste beholder frem, og lavmænd spurgte, vil du fylde den her? Jeg har frygtet at banke på døre for at finde flere beholdere og gå efter nye muligheder. Frygtet at blive skuffet og skulle tro på, at der kan være noget bedre og smukkere for os i livet, fordi vi er overbevist om, at hvis noget er godt og smukt, så vil det aldrig komme til os i overflod. Guds godhed er ligesom plantagen fyldt med æbler. Den er ligesom krukken, der bliver ved med at hælde olie. Hvad nu hvis vi turde holde op med at bekymre os om, om Guds godhed vil slippe op? Og i stedet stå op for os selv og indrømme vores afhængighed af noget større end os selv. Hvad hvis vi bliver afhængige af vores familier eller kirker? Afhængige af vores forretninger eller virksomheder, vores byer? Vores håb og drøm og længsler? Men hvis vi bad ham om at fylde på vores relationer til andre, vores lokale omstændigheder, vores nation. Men hvis vores ledelse er os selv blev påvirket af ham, vores ledelse af andre, vores organisationer, og vi spurgte, vil du også fylde den her? Vil du hjælpe mig at blive en bedre leder? Vil du? Og alt kommer til alt. Så tror jeg ikke, hun vil have ønsket, hun har haft tro til at sætte nogle flere beholdere frem. Og endnu en gang spørge. Vil du også fylde dem her? I pray you'll be alright.